hedder Martin Henriksen. Jeg er 46 år gammel. I starten var min tanke lidt, at jeg bare tænkte, at jeg kunne komme 1-2 dage om ugen, og så kunne jeg køre igennem de her 6 uger og være vinduespusser på den anden side. Men da jeg fandt ud af, hvor givende og hvor sjovt og hvor svært det er, så kører jeg troligt de 30 km, jeg har hver vej for at komme herud. Fordi jeg synes, det bare er optur på optur på optur. Det har bare været en rigtig god oplevelse det hele. Jeg hedder Jakob. Jeg er 31 år gammel, og jeg har i de sidste 10 år arbejdet som souschef. Nu er jeg så blevet uddannet vinduespusser og arbejder fast med det. Det var helt klart uddannelsen, der var skyld i, at jeg fik den stilling, det job, jeg sidder i nu. Jeg vil helt klart anbefale det, hvis man, og specielt hvis man har brug for at genopfinde sig selv og lige komme ud og lave noget nyt. Og ja, det er fedt.